God aften. Her med et sidste hurtigt pressemøde, inden vi kører Tour de Ejby. Jeg glæder mig til at komme. Nummer 1, jeg glæder mig til løbet af kørt. Jeg glæder mig til at køre et løb, hvor der ikke er nogen, der styrter. Det håber jeg ikke sker. Og det allervigtigste at sige er jo, at i år bliver det sidste Tour de Ejby i en eller anden periode, som kan være kort og lang. Det ved jeg ikke helt. Hvorfor nu det? Jo, det skal jeg forklare. Det skyldes simpelthen, at dels laver jeg også Giro nu, dels også andre ting at lave, når jeg laver cykelløb, og det tager bare lige lidt tid og alt muligt. Og så kan det være, hvis nu Danmark kvalificerer sig til VM i fodbold, så kan det være, at jeg tager til USA næste år, det ligger midt i Tour de Ejby-sæsonen, og jeg modtager hvert år beskeder fra forskellige ryttere, der synes, at ruten er lidt for farlig, og vi skal køre et andet sted, og alt muligt. Og så har jeg bare ligesom taget konsekvensen og sagt, så kører vi måske lidt for hurtigt, måske vi bliver lidt for mange, folk er blevet lidt for vilde. Jeg plejer også altid, og når folk skriver til mig, så spørger jeg folk, jamen så sig til mig, hvem det er, der kører lidt for voldsomt og ikke kan styre, så skal jeg nok tale med dem. Og så siger de folk, der har beklaget sig, jamen det skal du ikke, for jeg er selv en af dem, jeg taber også hovedet, når det går stærkt. Og sådan er det bare, det kan jeg jo, når der er mange, der begynder at sige det samme. Så der har jeg ligesom bare taget konsekvenser og sagt, så kører vi i hvert fald ikke Ejby et stykke tid. Da jeg så begyndte at fortælle det til folk, og det var jo over i Vejle, så var der jo rigtig mange, der syntes, at det var en meget dårlig idé. Men jeg synes, det er en god idé i forhold til den tid, jeg bruger på ting. Så ved jeg godt, når jeg så tager ned til Spanien og går og hygger mig lidt med mig selv i lang tid, så får jeg lyst til at gøre et eller andet igen. Så kunne jeg forestille mig, at jeg måske lavede et cykelløb ude på flyvebanen. Det har jeg ikke tænkt på før, men altså, jeg fik jo selvfølgelig Jeppe Thimer straks over broks over, det var da verdens kedeligste rute, og jeg ved ikke hvad. Men da jeg så også luftede den idé ude på i Nielses garage over i Vejle, så var der bred opbakning til, alle synes det var skideskægt at køre ude på flyvepladsen, og det er også meget nemmere for tilskuerne at se hele løbet, og meget nemmere for dronekaptajnen og alt muligt at filme, så hvis det kun er Jeppe Thimer, som er så negativt indstillet omkring sådan noget, så kunne det da sagtens være, at vi lavede cykelløb derude, at jeg gør. Nå, det betyder, at i næste sæson bliver det jo så lidt anderledes, fordi der er ikke Ejby, så kan det være, at der er nogen, der laver et andet løb, et tredje sted eller fjerde sted. Men det betyder, at hvis man gerne vil lave et løb, så tag lige kontakt til mig. Jeg snakker med alle dem, der synes, det kunne være vildt fedt, når de sidder og brainstormer lige at lave et løb. Jeg snakker med lidt mere seriøse, som når Niels laver et løb, eller dem, der lavede løbet Giroen før i tiden, eller Munk eller sådan noget. Så vil jeg gerne snakke. Jeg skal ikke høre folk, der har fået for meget øl, og synes, det kunne være vildt fedt lige at gøre et eller andet. Det er spild af tid. Fordi så er det bare lidt nemmere at stykke en løbskalender sammen. Så det må man gerne. Og så derfor kom ud, tag godt imod hinanden, sige tusind tak for Ejby i, jeg ved ikke hvor mange år vi har kørt, over 9 år. Og så er det simpelthen bare en pause, der kan være kort eller lang, rent praktisk. Nummer 2 er, jeg synes jo Flash Vallon var en kæmpe succes. Husk alle sammen, når I ser en sige til ham, hvor fedt det var. Det var altså, vi var rigtig heldige med vejret, men hold da op, hvor var det flot. Og hårdt. Og der vil jeg bare, jeg er jo ikke spor politisk, når det kommer til de her cykelløb og vores forbund. Det går jeg ikke så meget op i, men lige præcis når det kommer til det danske militær, som jo får at vide, vi får at vide i medierne hele tiden, at vi har nærmest ikke noget. Der vil jeg bare sige, at Dennis fra Panasonic, som jo er sergeant i det danske forsvar, han stod jo kun af som nummer 3 rytter, som den 3. rytter. Og hvis det ligesom er tilstanden i det danske militær, så synes jeg altså ikke, vi skal være nervøse, når vores befalingsmænd næsten kan gennemføre Flash Vallon. Så jeg føler mig meget, meget tryg mod alt, hvad der kan komme ud fra på den konto. Stor ros til Niels. Virkelig, virkelig fedt. Dejlig måde at starte på. Fedt, det ikke regnet. Den sidste ting, det er sådan lidt en tjeneste, jeg vil gerne bede jer om. Og det er jo, der er jo lidt knas i parforholdet hjemme. Og jeg snakkede lidt med Alma forleden, og hun sagde, at jeg var ikke så selvironisk mere, som da hun mødte mig. Og det, så forsøger jeg ligesom at se, hvad det drejer sig om, og så må jeg jo sige til hende, men Alma, jeg vejer 100 kilo, jeg kan ikke lide at træne. Jeg har startet et cykelforbund, hvor der gælder om at cykle hurtigst. Jeg er klart ham, der ser dummest ud i cykeltøj, jeg er også ham, der er langsomst. Det har da en vis selvironi at bruge så meget tid og krudt på at gøre noget, hvor man selv er klart den, der ser dummest ud. Nej, det mente hun ikke var selvironisk. Det var noget andet. Det betyder, at jeg måske bruger lidt opbakning. Så dem af jer, der husker det, vil jeg meget gerne have, når I kommer herud i haven og hilser på Alma. Det kan også være, at I ikke kan kende forskel, at I kommer til at hilse på Anja, men det gør ikke noget.
så bare sig til hende, at hvor selvironisk jeg har været her på det sidste. Det tror jeg ligesom kan løfte mit parforhold rigtig meget. Det var en kæmpe hjælp. Og jeg ved, nu kender jeg Alma ret godt, jeg ved, hun bliver rigtig, rigtig glad for, at der kommer omkring 36 mænd, som hun ser meget sjældent, som lige fortæller hende, at hendes kæreste faktisk er vildt selvironisk. Åbenbart ikke, når han er hjemme, men andre steder. Så hvis I kan gøre det, så vil jeg blive meget, meget, meget glad. Ellers er det sædvanlige. Jeg tænker, at det er noget smørbrød og noget pastasalat, så der både er til vegetarerne og rugbrødspiserne, og koldt bad ude i hanen, og vi forsøger bare at gøre det så hyggeligt, som vi plejer. Der er sikkert noget, jeg har glemt, det plejer der altid at være, men det er stilen, så kommer der bare et nyt pressemøde nytårsaften eller sådan noget. Det var alt. Vi ses på lørdag, og hvis jeg har brug for hjælp, så skal der nok komme nogle panikbeskeder ud fredag aften, men det regner jeg ikke med. Tak for aften.